Hej alle sammen. Det her, det er nummer 100 vlog, jeg laver i dag. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal fejre det andet, end at jeg vil prøve at lave den her vlog i 4K. Altså bare bedre kvalitet. Lige nu er det ikke 4K, så nu vil jeg bare lige hoppe over til 4K, og så vil vi se, om vi kan se noget forskel. Så det gør jeg. Jeg ved ikke, om det hopper lidt ind i billedet, om det gør cropper billedet lidt ind, det ved jeg faktisk ikke, det aner jeg overhovedet ikke. Jeg ved ikke, om I kan se, hvor køn min hud den er nu, det kan I nok gøre. Men velkommen til i dag. Vloggen den er ved at gemme ud til i dag. Den er lidt langsom om det i dag, fordi at den er lidt længere. Men ja. Skal vi til at få noget ud af dagen? Det tror jeg nok. Jeg ved bare ikke hvad. Alt det i byen har lukket lige nu, tror jeg. Det er lørdag, er det ikke? Jo, det er. Det er lørdag. Jeg tror, alt det i byen har lukket, så jeg ved ikke, hvad vi skal ind i byen. Nu prøver vi bare at tage dig ind, og så lige skal jeg flytte og have noget mad. Skal der fejre, at vi har rundet 100 dage. Det er ikke alle dage, der har været lige gode. Altså rent indholdsmæssigt. Nogle dage har jeg været syg, andre dage har jeg været fuldstændig kvæstet. Så jeg ikke har fået filmet særlig meget. Og andre dage, de har været underholdende og gode. Så ja, der har været noget alle dage næsten. Og der har været noget alle dage. Okay. Hør du herovre? Ud af de 100 dage, hvor jeg har vlogget, der har jeg fundet ud af, at det har gavnet mig. Fordi at jeg har lavet indhold. Og det var det, der var planen med det. Det var ligesom at få mig selv til at lave noget. Og vise, at jeg sagtens kunne lave noget mere indhold. Så ja, det har gavnet mig. På det, som det skulle. Og der er, lige nu har vi, hvad? Jeg tror, der er lige rundt 18.000 abonnenter på den her kanal, og det havde jeg fandme aldrig. Altså, det havde jeg ikke regnet med på nogen måder. Jeg havde højst regnet med, at jeg skulle være heldig, hvis der var bare, altså, hvis der var over sådan 400, der så mine videoer, altså sådan, når jeg lagde en op, så skulle jeg være heldig. Og det er der, altså, det er ikke sådan gennemsnit. Mine vlogs, de får cirka 3.000-4.000 visninger, og så nogen, de får endnu mere. Så ja, altså, jeg er utroligt taknemmelig for alle jer, der ser med. Og det gavner bare, at jeg endnu mere har lyst til at lave flere. Og det kommer jeg også til. Jeg har ikke nogen plan med at sætte sådan et mål med, at jeg skal nå det og det, men jeg vil gerne prøve at se, om jeg kan komme op på et år, og ligesom have lavet det her et år. Nu er 100 dage, det er faktisk sådan okay meget, og nu falder kameraet ned, det vil helst ikke have. Så ja, det er fandme vildt. Jeg er utroligt taknemmelig for alle jer, der vælger at se med hver dag. Eller i hvert fald bare gå ind lige og kigge. Hey, har Kasper lagt nogle nye vlogs ud? Det har han nok, for der er gået en dag. Så er vi kommet ind til byen, og nu skal vi finde ud af, hvad vi gør videre herfra. Mathias er jo ikke i Odense mere, han er ude at cykle, så ham kan jeg ikke engang fejre det med. Jeg ved ikke, om jeg skal... Ja, jeg ved det ikke. Jeg må finde ud af, hvad jeg gør, og jeg bare tager og spiser alene. Christian, han er heller ikke i Odense, så ja. Må vi se, så kan jeg bare fejre mig selv. Det er da hyggeligt nok. Jeg har et eller andet tæt fucking mellem tanden. Jeg tager ud og finder noget at spise nu, fordi at, jeg er faktisk røvsulten, og klokken er lidt over 5, så jeg skal have et eller andet at spise nu, for jeg tror ikke engang, jeg ved ikke, jeg har fået noget morgenmad, så ja, jeg skal finde noget at spise. Hvad er det, fordi det er mor, der tit får mest skrammer på knæene, når hun ligger på knæene? Ej. Ej, okay. Det ligner ikke et sted, man bliver vågnet op inden i. Så der har været byen hele natten før. Så de vågner op derinde. Hjælp!
lige skulle ind og have sådan en... okay. Ikke salat. Jeg har en aftale med kaninerne om, at de spiser salaten, så spiser jeg dem, og spiser dem igennem dem. Er det ikke sådan, den er det vel? Hvor fanden er jeg henne? Jeg, der sidder over for mig, det gør, at det lyder egentlig ensomt. Jeg hygger mig. Der er godt med mad, eller det kommer der til at være. Der kommer til at være godt med mad. Og cola. Det hele. I er med. Og softice-bar. Fri softice-bar. Selvfølgelig. Selvfølgelig er på Bowls. Selvfølgelig skal man have det. Jeg kan ikke spise op, men nu er det blevet fejret. Tusind tak, fordi I vil med mig i byen. Nu tror jeg, vi tager hjemad, og så tror jeg ikke rigtig, der sker mere i dag. Så jeg bogstaveligt talt bare tage ind til byen og spise, og så tage hjem igen. Ja, lad os bare gå i hvert fald på vej hjemad igen. Jeg tror ikke, der kommer til at ske mere, nu må vi se. Ja, du gør. Følg ham og fortsæt med det gode arbejde. Altså, jeg er helt proppet med den mad der. Det er sådan her op til, og jeg føler, at jeg er ved at knække mig. Så det er ikke engang spise det hele, så jeg skal bare ind ad døren nu, og så lige ned og ligge på ryggen. Ad. Jeg husker den her. Den sort, ja, eller hvad fanden kalder man det, jeg vil bruge. Den har ligget i min taske altid nede i bunden, så det er sådan, jeg har haft med rundt. Og det er jo ikke, fordi det tager så skide lang tid at sætte sådan en op, men jeg har sgu ikke rigtig holdt det. Men altså, man har et standpunkt til, man tager et nyt. Eller man er bare doven. Hej alle sammen. Jeg håber, I er nødt til at se med i dag. Jeg overgår ikke til at lave en timelapse, det er simpelthen... Det ved jeg egentlig ikke. Men jeg håber, I er nødt til at se med i dag. Og se med i 4, eller 4K'er. Jeg ved godt, der er mange af jer, der ikke har en skærm, så I faktisk kan se det i 4K. Eller jeres computer kan ikke trække det eller sådan noget. Jeg har ikke engang selv en skærm, der kan optage 4K. Men derfor så synes jeg alligevel, det kunne være sjovt at prøve at lave en vlog, der var optaget på det nu, da jeg havde et kamera, der faktisk godt kunne gøre det. Jeg håber, I er nødt til at se med, selvom der ikke er, fordi der er sket særlig meget i lige ved dag, så jeg lige ved at spise og sådan noget. Altså, det er ikke, fordi det er noget vildt jo, eller noget. Det er ikke. Men jeg håber, I alligevel er nødt til at se med, og så jeg er så taknemmelig, skal I vide, for alle jer, der vælger at se med hver dag, eller bare vælger at se med og kommentere og har abonneret på kanalen. Det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for. Og jeg havde aldrig nogensinde i min vildeste fantasi, og det mener jeg. Helt ærligt, regn med, at der vil være 18.000, der allerede abonnerer på 100 dage. Altså det havde jeg ikke. Og især ikke, fordi at jeg valgte fra starten af, at jeg ikke ville offentliggøre det på noget med Spørg Kasper og nogle af de sider, jeg har der. Så jeg havde fandme ikke regnet med det. Altså, jeg er så taknemmelig for den støtte, I alle sammen I har givet. Ja, tusind tak, fordi I ser med enten hver dag, eller om en gang om ugen, eller hvad I gør. Nu vil jeg smutte ind og redigere den her. Jeg tror, den kommer til at tage lidt tid at gemme ud i hvert fald. Så vil jeg have den klar til i morgen. Og så tror jeg, vi går i seng. Ja, det bliver nok det. Jeg skal lige prøve at se, kan man fange dem der? Jeg skal lige prøve at se noget. Det ved jeg ikke, om I kunne se, men der er også nogle små ting, der i solen. Det ser meget godt ud. Det ser godt ud på, ja,
fuck du det. Vi ses i morgen, ikke? Så tusind tak, fordi I ser med. Hej.